Så er vi begge to ansat ved rejsecentralen. Nu kan vi se ikke længere bare på krudt. Hør du? Du er med? Ja. Hvem sagde hvad, hvornår, og hvad betyder det? Hvilkens formand, Yasser Arafat, har fået endnu et kan... Mette og jeg er gået fra hinanden. Hun ikke vil... Hun vil ikke have et barn under de omstændigheder, som... Omstændigheder? Hvad har du sagt til?